Halløj. Og jeg tror lige jeg vil lave sådan en lille, hvad kalder man det, en lille sjov video her. Det er simpelthen sådan der jeg skal spille nu. Og ja, der er ikke mere ved det. Sådan her, det er det første. I må undskylde jeg ikke lige har Sanatorium og alle de andre. I min anden slendte video, det var min fætter der spillede Kevin, som også er med i min CSGO video. Som ja. Men fuck det. Tilbage til spillet her. Ej, han stønner allerede. Frækt. Vi skal nok vide, kommer nok til at skrige. Det er fredag aften. Klokken 11 eller sådan noget. 12. Nej, jo, 12. Og jeg er sådan helt forever alone. Jeg har ikke nogen at snakke med overhovedet. Det kan godt være, at jeg begynder at skrige og alt muligt. Okay. Jeg er bange. Hvor er du? Jeg håber ikke du kommer an. Undskyld hvis jeg er lidt noob, men lev med det. Ej, det. I må også undskylde, at jeg ikke har facecam på alt det der. Men i det mindste kan I høre min stemme, når jeg bare skriger. Sådan en lille pige som jeg er. Ej, det er sgu ikke. Det er sgu en mand. Rigtig mand, du. Hvor er du? Så. Oh shit. Hvad sker der for den der lille? Ah! Fuck! Gå væk. Hvor er det den der? Du er efter mig. Teleporterer du dig, min lille ven? My little friend. Jeg er bange for Slender, jeg kan ikke lide ham. Jeg håber alle andre er så, fordi sgu en satans småjunge han er. Og jeg er bange for, at han bare lige pludselig er der. Det er nok også derfor, jeg er nok lidt bange. Det er nok også derfor, min mus den går sådan, som den gør lige nu. Det er fordi, jeg er sådan lidt creepy bange. For at han bare lige fordi det. Han har en tendens med bare at dukke op. Selvom jeg ikke er nået så langt nu. Ah shit. You fucking bat. Gå væk. Gå væk. Jeg gider ikke Slender. Find en anden en. Find en anden at lege med. Ja, gør det. Jeg kan ikke lide det der med, at jeg ikke kunne se ham, og så kunne man lige stille høre det der. Det der flimmer der. Og så tænker man bare, fuck! Altså PewDiePie, eller jeg ved ikke om PewDiePie han siger det, men der er mange YouTubere der siger, at man skal aldrig kigge bag sig. Jeg mener så er det stik modsatte, man skal aldrig kigge foran sig. Det er dårligt sagt, men fuck you. Ja. Jeg er bange nu. Fuck you, goat. Det er dumt. Du er dum. Jeg er dum. Åh, fuck. Jeg går der ikke ind igen. Jeg går ikke derind igen. Og så står den lidt derinde. Nej. Der var han. Shit! You can never see me, bitch. Oh, fuck.
Oh fuck. Og jeg blev bange der. Oh shit. Det er fordi jeg åbner vinduer, og mit gardin det er nede i sådan nogle pigplanter. Så hver gang det blæser, så siger det sådan. Og så tænker jeg lige. Og så tænker jeg bare. Nu er jeg færdig. Jeg er faktisk rigtig bange. Fordi jeg har ikke min fætter til at snakke med mig med. Så jeg sidder bare helt forever alone. Ej, jeg tror sgu det går. Men ja. Åh, fuck, gå nu væk sådan der. Åh, der kom lige en ambulance der. Ja. Okay. Fandme godt holde dig væk, nu er jeg herovre. Og så er det lige der, han står der. Always waiting. Fuck det. Nej, der står den. Kan du komme hurtigt? Åh, for helvede. Lad være med det. Jeg tror bare lige, jeg går igen. Hvis det skal være på den måde, Slender, så kan vi heller ikke være venner. Det bliver ved med at stønne. Tag og få dig en ordentlig kondi, altså. Okay. Hvad fanden er det for noget? Det går aldrig godt der, det kan man. Jeg lader bare være med at kigge på emmerne. Så hvis han står lige ved siden af mig, så siger du bare den der dum. Og jeg har faktisk været tæt på at klare det her. Jeg har været oppe på 7 poster. Eller jeg kan ikke huske om den her det er op til 8. Hold nu kæft. Jeg kan ikke lide dem der er spooky. Hvad skider man for? Jeg gør ikke den vej. Shit. Det er virkelig creepy der. Hov, det var det første. Slender kommer fra mig. Uden post. Ah, fuck dig. Jeg læste ikke, hvad der stod på siden, fordi det turde jeg ikke. Fordi så stod der sikkert sådan noget, don't look back on you, og så stod der bare. Hvem gider lige at have det? Not me. Fuck! Jeg er bange der. Gå væk. Jeg fik ikke kugleløsning. Gå væk. Gå. Fuck! Jeg kan døde sige.
Nej. For helvede.